Men hvorfor er han her egentlig? Ville Toomanen, commentators talking about how emotionally attached to the game you would be if you were the backing coach right now, as you were last season. How come you're back in Denmark now? I just moved back Saturday. I promised my girlfriend that I'm one year away is enough, and she promised that if I give her a year, she'll give me the rest of her life. So I think that's a pretty good deal for me. Certainly is. You're going back to coach the Danish national women's team. How do you look forward to that challenge? I think it's going to be very exciting. I've never coached women. I haven't really seen many of the players play, but I hear that there's a lot of good players going to good schools in the States. So there's a lot of potential there. We just need to kind of make things happen right now. But you're not going to compete in those final games like this one. Aren't you going to miss that? Yeah, but I already have a job lined up already, a club job with a Finnish team, so I'll get back to that soon enough. So how is it going to be for you to combine the job in the Finnish league and the Danish national team? Is that going to be a challenge for you? I think now the first year when I'm here, I'm going to try to meet a lot of people. I'm going to try to get to know everybody. So then when I go back, eventually when I go back to Finland, I already know people enough that I can just stay in contact. So I'm trying to create as many relationships this year when I'm here. I got a lot of time, so I'm trying to do that this year, and then next year just kind of keep up with those relationships. Definitely challenging for Bakken Bears as well. How do you feel about the game right now? I don't have very good memories from this particular gym, so I'm just hoping that Bakken can come back and take this. But at least there'll be a game in Isco on Thursday. I'm excited to see that. Thanks a lot. Der Skyler Bolen i gang med en Snapchat, eller måske en selfie, jeg ved ikke rigtigt. Han rynkede lidt på næsen. Måske er det til valgplakaten. Men Ville Toomanen og altså var i Bakken Bears i 2 sæsoner, siger også, at han havde ikke de bedste minder fra den her halv. Og Horsens jo altså vandt mesterskabet sidste år. Netop med Skyler Bolen som en af de helt store aktører. Fitzpatrick i øvrigt som finals MVP. Bivia i hjørnet. Jukic, Angers rebounder, 2 point. Presset af Keita. Jukic, der scorer sit 10. point. Men spændende at høre, hvad Ville Toomanen, eller ikke måske rettere spændende at se, hvad Ville Toomanen kan få ud af det danske damelandshold. Bare en rigtig dygtig træner for Bakken der, synes jeg. Og en rigtig stor profil, tænker jeg, at få til at coache det danske damelandshold. Et eller andet galt med uret. De har markeret 5. holdfejl, tror jeg, og 2 straffekast. Godt nok ikke markeret på tavlen. Hvad der er markeret, det er 68 point til Horsens IC. 44 til Bakken Bears. Jeg har 5, så vi skyder 2. Ja. 5. holdfejl. Fejlen er nummer 8. Hvad for noget? Nu siger Bakken Bears, at de selv kun har noteret 4 i deres egne stats. Så Lærke har fået en. Han fik en lige før. Ja, nemlig. Den har jeg glemt at sætte på tavlen. Ja. Okay. Vi manglede en fejl på Lærke over. Den kom på. Den fik han før. Så det er 2 kast. 2. De kan ikke argumentere, det er årets dommer. Der argumenteres lidt for. Vi hører altså også Bakkenbækken sige, det er Thomas Lærke, men han er ikke på banen. Men det var altså en fejl fra før, som ikke er blevet noteret på tavlen. Men den skulle være noteret i protokollen. Og det er altså i alle tilfælde protokollen, der tæller. Bakken der sidder selvfølgelig også selv og holder styr med deres statistikker. Men det officielle er fejl eller ej. Protokollen. Glover. 2 point. 14 point til ham. Ja, et eneste lyspunkt for Bakken der, synes man kan sige, det i den her kamp, det er vel, at Sean Glover kommer en lille smule i gang. Og jeg er bedst tæt på at miste fodfæstet på Loftunen. Finder sin balance. Nu over for Glover. 8 sekunder. Skudret. Hilliard. Fod på. 14 sekunder. Og angreb i for Horsens. Ser vi lige foden, der rammer. Og Michel Diouf
Vi ser afleveringen fra før og de 2 point og Glover. Gode afleveringer af Fitzpatrick. Godt lige at stå der. Det er ikke 45 grader, men lidt nærmere toppen. Og så rammer han altså en ny træer. Og der var ikke meget slinger i valsen fra Horsens i øjeblikket. 10 point af Fitzpatrick. Gitzer tipper den ud. Fitzpatrick afsted. Vender rundt. Fornuftigt. Vender han ud til Ife. Tilbage til Lundberg. 3 point, Ife Lundberg. 18 point har han nu. Ja, nu regner det i Horsens. For han har altså ikke mange skud i øjeblikket. Hilliard kommer løbende. Sniger sig simpelthen rundt i forsøg på at stjæle de her bolde. Og der lykkes det så for ham. Fitzpatrick er stadig Hilliard, og han er ude. Lille mand, og bør være scoring. Han rammer pladen, og så er den altså heldig. Ife Lundberg lige hen og skubbe lidt til ham. Hilliard, han var 21. point. Han var i alle hjørner af banen i den forsvarssekvens. Så har vi de 3 point fra Ife Lundberg. Og der hånden ind fra den lille mand Hilliard, der stormer afsted og scorer 2 for goaltending. Den kommer til at gå ondt på Bakken Bears, den her. Altså, de er nede med 31 point. Det er helt. Det var nummer 12, Brian Fitzpatrick. Det var hans første fejl. Og de skal altså rejse sig. De skal spille igen torsdag eftermiddag. Vi starter transmissionen kl. 14 her på TV2 Sports. Og på banen har vi så... Hvis Fitzpatrick blev dømt for fejlen her, det er godt ikke ham, der ender i gulvet, men han altså er godt fat i Diouf. Ligesom de med glæde ikke har brug af ren hos I sekvensen lige før. De rengøring, vores hjertesag. Nummer 7, Sean Glover, fik sin anden fejl. Anden fejl af Sean Glover. Han er frustreret. Det virker til, at han lige ved at kaste bolden et sted, han ikke skal kaste den hen. Han er super frustreret. Han har egentlig spillet en fin kamp, men jeg forstår godt, at han er frustreret. De er ved at få en ordentlig øre til. Addison. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg forstår, hvorfor Addison skal spille. Nej, det forstår jeg heller ikke. Da de 2 hold mødtes DM-finalen i 1998, der vandt Horsens IC 4-1. Det kan jeg ikke huske. Skovbakken scorede 77, 87, 82, 83 og 64 point. 64 i den afgørende. Her hvor vi får et 3-pointsforsøg. Og en teknisk fejl. Det er ikke et 3-pointsskud, det er en teknisk fejl inden det her. Til Sean Glover. Spørgsmålet er, om man holder det fornuftigt her. Da de mødtes i 2000, der var det en bedst af 3-serie. Der vinder Skovbakken 2-0. Der scorede de 73 og 86 point. 2004 vinder Skovs. Og der scorer Skovbakken 88, 67, 84 og 84 point. Altså de her 64, det er det laveste, der nogensinde har scoret. Nej, undskyld, 55 er det laveste. 55. De var nede omkring det. De scorede 57 her i kamp nummer 3. Men tilbage i 2005, altså sidste år, der havde de en enkelt kamp på 55. Giles Smith, 2 point. Men jeg vil lægge hovedet på blokken og sige det her. Hvis det holder, så bliver det klart det største finale nederlag, den største finale sejr imellem de 2 hold
i nogensinde. Vi tager selvfølgelig lige et kig i historien. De sidste 2 minutter er tredje kvartal. Sidste 2 minutter er tredje kvartal. Bivia. Patrick rebounder. Skal huske på, at det tæller blot en kamp. Der er ikke noget med målscore og så videre. Det er en kamp, men det er mere det mentale i det her også, om man skal rejse sig. Det er en meget vigtig kamp. Jukic. Sean Glover. 2 point. Nummer 7, Sean Glover. 16 point. Faktisk han slipper afsted her. Sean Glover med at kaste bolden ind i Marcus Addison. Han er bare heldig, at han rammer Marcus Addison. Han ikke slår den væk. Så de rammer noget. Yes. Han er jo egentlig dem, der har ramt kurven. Eneste mand. Og han er vel den, der kan være det bedste bekendte indtil videre, tænker jeg på Bakken Bears. Chris Christoffersen, 2 point, bliver fejlet af Giles Smith. Tredje fejl til Smith. Godt lagt i af store Chris Christoffersen. Og det bliver takseret til en uges fejl. Et straffekast og bolden i siden. Det er altså fordi han ikke... De mener, han ikke spiller bolden, men han bliver taget Chris Christoffersen ned på skulderen, da han laver fejlen. Passer publikum godt. HS en kald til en udskiftning, nu på banen med nummer 5. Undskyld med nummer 11, sponsorer Nord-ID. Ninder here of the fourth. Vi er i gang med sidste minut. Og Thomas Lærke, som egentlig er Bakken Bears topscorer i den her serie indtil nu, han har altså scoret 0 point i dag. Det skal Stoffersen igen. Det er blokket her. Ser vi det, du har argumenteret lidt for, Keita skulle gøre i første halvleg. Bare stå lige op. Specielt når de har en føring, og ikke behøver, der er så stor, og ikke behøver at lave nogle fejl for at stoppe spillet, eller sende et budskab, eller være meget aggressiv. Så lad dem bare spille hen over dem, når de er så lange. Vedran, rebounder. Får hånden på. Øj! Godt læst også af Plantin. Skaber sådan noget afstand. Sean Glover tipper den i. Han har altså en god timing, og han kommer godt op. Ja, de er en lille smule koncentreret nu, Horsens. De har også rum til at være det, men... 15 sekunder tilbage i tredje periode. 79-52. Vedran. 2 omgange. Skal vi se om Lærke. Darko Jukic. Han skal afslutte. Han er ikke klar over, tiden er ved at gå ud. Han når det ikke. Scoringen tæller ikke. Darko Jukic. Han altså afslutter med fin stil her, men bare lidt for sent. Og så kan vi konkludere, at scoren er 59-52. Altså ikke 79-50, men 52 efter 30 minutter i Horsens. Listen up, listen up. If it's a zone, right? One, only one. Mark, Vedran, Nimrod, Giles, and Brian over here, right? Look at this. No. Brian and Fra Giles. Analytics springer vi over på sidelinjen, hvor Simon Johansen har fanget assistant coach Ignacio Munoz. Ja, det har jeg. Vi skal lige blive en lille smule klogere på noget her, Ignacio Munoz. I spiller ved med Marcus Addison, selvom han har døjet lidt med nogle skader, og jeg har en stor føring. Hvordan kan det være? Det ved jeg ikke. Det er finalerne, og vi tænker ikke så... Altså, hvis han melder sig klar, så er han klar. Selvfølgelig skal vi ikke gamble alt for meget, men han ser OK lige nu. Hvad det skal være opmærksom på nu her i den sidste del af kampen? De fleste regner med, at den er sikker. Hvad er jeres fokus lige nu? Vores fokus er at blive ved med at spille hårdt forsvar, som vi har gjort hele kampen. Og så skal de ikke få nogen følelse af, at de kan komme tilbage i næste kamp heller. Tak for det. No, she's running away from you. We have to switch. Guys, don't stay here. De behøver at komme tilbage i næste kamp. Så står vi 0-0 fra start. Men altså Marcus Addison i billedet her, nu sagde Ignacio Munoz, at
Når han var klar, så var han klar. Jeg er stadig en lille smule uenig i, at hvis han er det mindste skade, så er der absolut ingen grund til at sætte ham på banen nu. Jeg er meget enig. We shown here, move the ball, you know, attack the basket. If I got position here, why the fuck we passing the ball over here? Exactly. Here and inside. Let's go, guys. Let's go, let's go. Let's go. Den er svær, Jens, at komme ud til en periode som den her. Jeg er sikker på, at Bakken bare gerne vil ud af hallen. De vil gerne have det her stoppet hjem i træningslokalet og gøre sig klar på den zone. Måske også gøre sig klar mentalt til at skulle spille på hjemmebane på torsdag. Ja, altså det er helt klart, men samtidig så er de også nødt til at slutte på en bedre note, end de gjorde både i tredje periode og anden og første periode. Lob. Giles Smith. Endnu en gang et alley-oop. Men vi starter nogenlunde, som vi startede i andre perioder. Han smider nogle rigtig fine sukkerboller. Ham, den lille Nimrod Hilliard. Han har været fremragende, både scoringsmæssigt, men også assisterende. Ser vi hjælpen kommer. Chris Christoffersen lidt for langt væk. Skaber præcis den rigtige afstand. Og så ligger den her lidt bløde bold. Og det er fint, Nimrod Hilliard, han har også været i stand til at slå sin mand. Stort set hele tiden. Bakken har ikke kunne blive foran ham. Hvilket betyder, at han kommer ind, trækker hjælpen, og så er han bare rigtig dygtig. Darko. Og Smith. Scoring. Jeg ved ikke, om han lige løfter bolden lidt for hurtigt derude. Og derfor bliver han noteret for et ekstra skridt. Han har ikke så meget krop, men han bruger det, han har ekstremt godt. Ja, det må man sige. Skaber sig pladsen, og man kan også se, at de er en lille smule bange for at gå helt til ham nu, fordi han har spillet alle de her afleveringer. Christoffersen, 2 point. Det her det er okay af Giles Smith. Han har ikke god nok position til at starte med, men når han så får bolden derinde, så er han nødt til at tvinge Chris Christoffersen til at score på det her skud. God afslutning fra Christoffersen. Super godt. Addison i hjørnet. 3 point. John Glover, han sover en lille smule nede bag i forsvaret. Fejl af nummer 11. Nimrod Hilliard. Hans anden fejl. 23 point i dag. Her har vi de 3 point fra Addison. Addison, der er i gang med sin anden sæson for Horsens, mens Nimrod Hilliard altså blev hentet til som erstatningen. Og man må formode, at de vil gøre alt, hvad de kan Horsens for at holde på ham. Ja, som jeg husker det, så var han faktisk ikke med. Det var ikke ham, de først havde. De havde faktisk en anden inden, der efter en 10 dage eller en uges prøveperiode blev sendt hjem. Og så var det sådan lidt mere panik, at man så finder Nimrod Hilliard. Og man må sige, og han må siges at have været en ret stor gevinst for det her gule mandskab, der søgte efter en erstatning for Skylar Boland, som altså blev tabt til svensk basket. Her har vi ham igen. Ja, her kreerede han det fuldstændig. Altså, han blev næsten så fri, at det blev for meget for ham. Han brændte i hvert fald. Og presset strækker han sig lige ud. Mathias Thibault er kommet ind på nummer 6 på Bakken Bears første gang. Han er på gulvet. Og han bliver angrebet. Han kan godt score point. Der har vi ham. Aflevering ind til Christoffersen. Ligger den over og argumenterer for, at han bliver fejlet. Det ser faktisk sådan ud, at Giles Smith ligesom prøver at stoppe ham.
Kristoffersen skifter fornemt hånd og lægger den ind på venstre hånd. Men forspringet, ja, det er altså på 30 point. Usportslig fejl. Chris Kristoffersen, 2 straffekast. Ife Lundberg. Fjerde fejl. Se ham her. Han er forbi, og så... Det kan han jo ikke argumentere imod, Chris Kristoffersen. Det er ikke nogen hård fejl overhovedet, men Ife Lundberg er forbi. Han er ikke i nærheden af at kunne spille bolden. Og han trækker i trøjen. Ja. Jeg kan undre mig lidt mere over, at måske Arnold Dedic og Ignacio Munoz ikke skifter lidt mere ud. Jeg er med på, at man skal holde et momentum, men det er altså nemmere at komme ind, hvis det er bare en enkelt udskiftning. Så det er nemmere at være med i rytmen, end hvis man om 2-3 minutter vælger at skifte 4-5 mand ud. Ja. Altså en Lasse Elbæk, man har en Stipe Kristanovic, der ikke har fået minutter endnu. Man har en Anton Elsner, der ikke har fået minutter. 6:30 is fine also. Jeg hører vi faktisk, han siger 6:30. Om 30 sekunder kommer Anton Elsner ind. Jeg ved ikke, om de er i gang med at argumentere for, hvornår de skal på banen. Charles Smith. Men det er altså også en kamp, der skal køres i havn. Og hvis man får Brian Fitzpatrick til at ramme lige her, så bygger han jo altså også noget tro videre til den næste kamp. Præcis, og det som også ser godt ud for Horsens gående ind i de næste kampe, det er netop, at Fitzpatrick er kommet i gang over en hel kamp, hvad han jo ikke var den anden dag. Charles Smith har defensivt spillet sig ind. Og har været, jeg synes, en force derinde. Charles Smith, han har spillet sig op fra, jamen det er nærmest det bedste, han har spillet hele sæsonen. I hvert fald mest stabile. Ej, for at det er en god aflevering. Og endnu en gang fremragende cut af Ife Lundberg. Ja, og en spiller som Ife Lundberg, som altså virkelig har fået løbet nogle point i kurven. Hans 20. point. Men prøv lige at se den her aflevering. Presset i sidste sekund, finder den lige. Lundberg kommer flyvende ind og scorer. Hilliard med sin 8. assist. Skyler Boland sidder bagved og klapper takfast sammen med resten af de gule her i Forum Horsens. 93-56 til HC. ...6 minutter og 18 sekunder igen. Den 6. DM-finale bliver spillet på torsdag kl. 14. Der åbner vi op fra Vejle Centeret, altså Kristi Himmelfartsdag. Mandag en eventuel 7. finale her i Forum Horsens. Og der sender vi fra kl. 18 direkte transmissioner. Jens, med hvad vi har set i aften, får vi så en kamp 7 i brug. Altså, man fristes til at sige nej, men jeg tænker heller ikke, at Bankenberg skal komme ud på den her måde. 2 kampe i træk. Jeg synes ikke, vi har set det fra dem. Der må være et svar i et eller andet sted. Så jeg tænker stadig, at vi skal have 7 kampe, men det altså... Ja, Horsens har været vanvittigt god i dag. Thomas Lærke, 2 point. Første 2 point. Både Anton Elsner på banen her med nummer 10 på HC. Ind i stedet for Nimrod Hilliard. Kristanovic har toppet ind. Det er dømt på skridt. Anton Elsner og nummer 14 sponsor Byggekompagni Stine Kristanovic. Lærke. Overplacerer den. Fejl af Thomas Lærke. Hans anden fejl. Altså, man kan sige med hensyn til den næste kamp, det spørgsmål er, hvor skal bakken hen?
Så hvad er det, de skal komme med? De skal komme med meget mere intensitet. Men det er jo både forsvar og angreb, der har set rigtig skidt ud i dag. Michel Diouf, 6 point. Carles Bidia, 3 point. Thomas Lærke, 2 point. Det, som er værst for Bakken der, synes jeg, ikke så meget, hvordan de eksekverer. Det er mere, at de tvivler hele tiden. Du ser dem have de rigtige positioner, men ikke afslutte. Man ser dem komme ind i feltet. Øj! Så er der tunnel på Iversen. Tæt på, han har også fået den lagt i production hen. Iversen kommer lidt for tæt på, og så dribler Vetteren altså imellem benene på ham. Her har vi den. Labet. God dribling, god måde at løse det på. Mener han så bliver skubbet herhen af Thomas Lærke. Og Vetteren får klapsalver og high fives hele vejen ud. Super flot og rimelig flot lavet. 7 point, 10 rebounds og 7 assists til Vetteren på Loftanen. Jamen, han har været super god. Men det har de stort set alle sammen, synes jeg. Lang toer. Keith Thoman, en tidligere Horsens-spiller, er kommet ind fra Bakken Bears. Og nummer 15. Men specielt defensivt har de været gode Horsens. De har været rigtig gode offensivt, specielt med Hilliard i fronten, men rigtig meget kommer fra, at de har kunnet løbe, fordi de har taget så mange rebounds. 2 point. Fitzpatrick. Hans 17. point. De har taget mange rebounds og stjålet mange bolde, og nu ser vi altså Fitzpatrick gøre det, han gjorde så godt i finalen sidste år. Kom til kurven. Og hører vi altså også publikum juble lidt. Nummer 7, Oscar Jørgensen, har sat sig klar til at komme ind. En af de helt unge hos HSC og lidt en fanfavorit. Født i 1998. 29. december, så stort set 99'er. Dygtig skytte. Og jeg vil næsten garantere, at han nok skal få sendt et 3-punktsskud afsted. Oris tilbage på banen. Efter han nærmest har siddet i karantæne derovre. Ja, der er nogle spørgsmålstegn hos Bakken Bears her, ikke? Altså, Oris, der ikke rigtig fik tiltroen, da vi havde 4 fejl i første periode. Og så fik vi det. Første scoring i finaleserien. Nikolaj Iversen. Han har scoret på straffekast inden det her, men det her det er hans reelle første scoring i hele finaleserien. Alle 5 kampe. Altså holdets anfører. Elbæk. Godt lille hook. Lærke. Rebounder. Tilbage ud til Iversen. Thibault. 2 point. Hans finale-scoring. Nummer 1. Ja, super godt lagt i. Det er også vigtigt for en spiller som ham at komme ind og få den erfaring. Elsner trækker en fejl og får 2 straffekast. Keith Thoman, nummer 15 for Bakken Bears, kom jo altså til Dansk Basket sammen med Skyler Bolin. De to var nærmest pot og pande. Den dynamiske duo. Ja, men det var en... man tænkte lidt, ikke særlig atletisk duo. Det var sjovt, 2 hvide fyre, men de spillede simpelthen fantastisk. De bandt det sammen. Kemien var der, og de var altså med til at vinde det her Horsens projekt og tage det endnu et skridt op. Skal huske på, at det sidste år, godt nok uden Keith Thoman, vandt the double, altså både mesterskab og pokalmesterskab. Oscar Jørgensen, der markerer på Steve Klostanovic, han scorer, løber nærmest tilbage, og så får han simpelthen den største airball. Klostanovic, der bliver hentet til over jul. Ja. Har været igennem stort set alle landsholdsprogrammerne på ungdomssiden i Kroatien. Fejl
på ny mod Anton Elsner. 2 straffekast. 24 point til Nimrods. 22 point. Limor Hilliard også med 9 assist. Ja, det er nogle ret pæne statlines, men 22 point til Ife Lundberg. 16 point til Fitzpatrick. 11 til Keita og Addison. Og nok bedste nyheder et eller andet sted for Horsens CC, så de ikke har det som en undskyldning og en mental forstyrrelse. Det var, at Marcus Addison viste sig, at han kunne spille der, han kunne løbe med, han kunne spille forsvar, og Lelsen også kan være med i de næste kampe. Sebastian Aarhus over for Elbæk. 2 af de spillere, der kæmpede sammen i ESA-projektet. Aarhus med rebounds. Og Christian Lindberg fejler. 4. holdfejl til Horsens CC. Der hvor vi har 2 minutter og 25 sekunder igen. I turnover får vi 10. steal for Horsens CC i dag. Værd at bemærke også Limor Hilliard og Ife Lundberg hver har stjålet 3 bolde. Der var 3-pointsforsøget for Oscar Jørgensen. Han har 2 minutter til at få endnu et. Og nyt turnover. Der resterer godt 2 minutter, HC har bolden. Kom så publikum. 98-63 er stillingen. Der er 2 minutter tilbage. Det er noget forsøg. Iversen med rebound. Lærke. Ud til Aarhus. 3'er fra ham. Elbæk med rebound. Ja, vigtige minutter for Lasse Elbæk at komme ind og få nogle boldberøringer og nogle rebounds. Og noget kamptræning. Altså Elster smider den væk. Lærke afsted. Måske de lidt forkert at kaste der lige ud til Aarhus og Keith Thoman. Nu er de ikke kan nå ringen. De kan heller ikke blive enige om, hvem til gribe den. Oscar Jørgensen med rebounden. 1 minut tilbage. En scoring her med sende HC på de 100. Og der gør han. 100 mod 63. Står de op. HC-fansene. Stort set hele vejen rundt og hylder de forsvarende danske mestre, der tager sig en vigtig sejr her i kamp nummer 5. Bringer sig foran 3-2 samlet i bedst af 7-serien, og dermed kan de altså vinde det danske mesterskab back-to-back på torsdag, hvis de vinder på udebane over Bakken Bears. Bakken Bears, der med ryggen mod muren, skal forsøge at bringe sig tilbage i den her serie endnu en gang. De kom foran 1-0, så kom de bagud 2-1, kom på 2-2, og nu er de altså bagud 3-2. Gør de det, ja, så skal vi tilbage her til Horsens på mandag. Lindberg med rebound. Oscar Jørgensen op til Christian Lindberg. Over til Elsner, 10 sekunder på skuduret. Trækker en fejl. Lidt billig. Jeg synes faktisk, han har en position her. Elsner. Han er ikke så mange steder. Mister lidt balancen. Prøv at se. Får 2 straffekast. Alle spillere på nær Keith Thoman har lavet en fejl på Bakken Bears. Og alle spillere har scoret på Bakken Bears med undtagelse af Keith Thoman. Her hvor Elsner scorer på det ene af de 2 straffekast. Sidste angreb ser det ud til, at vi får sat gang i. Horsens i dag 30 straffekast, 21 for 30. Ikke fordi 21 for 30 er fantastisk, men det, at de kommer på linjen 30 gange, er meget afgørende for, hvordan den her kamp den falder ud. Det viser lidt om deres offensiv aggressivitet. Bakken Bears kun 13 straffekast.
101 mod 64. Største finalesejr i historien mellem de to mandskaber. En syngende lussing til Bakken Bears i det her møde med Horsens IC. Ja, og Bakken Bears, der defensivt jo slet ikke mødt op, og overhovedet ikke mødt op offensivt. Og Horsens, der er altså sprudlet. Og sejrens størrelse kan der ikke sættes et spørgsmålstegn ved. Den var, som den skulle være, og måske kunne den da have været en lille smule større. Hvad er det, der er afgørende her, Jens? Du siger, at de ikke møder op. De er der ikke. Hvad er det, der... Men der er jo kæmpe intensitetsforskel på de to hold. Og der er kæmpe forskel på, hvordan de eksekverer. Altså, vi ser Bakken Bears i første halvleg. Carlos Bivia, 2 hurtige fejl. Og i stedet for at trække sig, så er han involveret i alle situationer. Der var 2 fejl mere inden for de første 7 minutter. Det skal ikke ske på det der niveau. Der er masser af andre Bakken Bears spillere, der